skal nu spille flasketennis. Og flasketennis er et spil, hvor I bliver delt ud på hver sin banehalvdel, tre på hver hold. I skiftes til at komme ind og spille en hel bold. Vi har sat flasker ud på banen, og flaskerne er til for, at I ikke kommer til at vælte dem, når I løber rundt på banen. Til gengæld kan I vælte en af de andres flasker med jeres bolde, så får I et point.